Hej, Og velkommen til. jeg er Pia, og jeg er palscrap. I dag vil jeg gerne vise, hvordan jeg har tænkt mig at bruge noget af det her papir her, jeg har fået af Hintz's Hobbyverden. De har spurgt mig, om jeg godt kunne prøve nogle forskellige ting af, og så jeg vil prøve at lave sådan en fin æske her. Det er kun sådan en lille prototype. Det er til min tax, som I kan se. Så den hopper jeg simpelthen ud i. Jeg skal bare lige have set, om vi er på computeren her. Jeg synes ikke rigtig, den vil i dag. Den driller lidt. Om vi kan få noget lyd på os. Det har vi. Super. Sådan der. Så er vi godt kørende. Men som sagt, så har jeg fået det her flotte papir her fra Hintz's Hobbyverden. Det er linningsstruktur. Og det er fra Vassens Creative. Jeg kan ikke finde noget at udtale de der. Og det er 8-free, altså syrefrit. Så det er jo rigtig godt, og det er nogle lækre farver, der er her. Så jeg har ikke rigtig bestemt mig endnu helt, hvad farve jeg vil køre i. Men jeg tænker lidt, at det skal jo være... Jeg prøver at se farverne her, det er ret lækre. Jeg tænker det skal være den her brune nuance her. Tænker jeg. Jeg er ikke helt sikker endnu, men først og fremmest så skal vi jo lige lave selve skelettet i boksen der. Så vi lægger lige pænt det her væk her. Til det der skal vi bruge en blyant. Viskelæder og et falseben. Og vi skal bruge mit karton, en skæremaskine og noget lim. Det er simpelthen alt, hvad vi skal bruge. Vi slår den her op her med det samme. Og vi skal selvfølgelig også bruge en lineal. Det er vigtigt. Nå, vi skal jo først lige have lavet det, som vi kalder for rummene. Kan vi se her. Hvis vi starter med det lille rum. Vi kan starte med at sige, at den er 13 gange 21 cm lang. Altså den er 13 bred centimeter, eller hvad hedder det, 21 cm lang. Og det højeste stykke, det er 13 cm. Mener jeg det. Nu sad jeg og lavede den her meget sent i går aftes. Åh, den er 13 cm høj på det højeste. Så det er rigtig godt. Jeg har valgt at bruge ganske almindelig hvid karton. Det kan jeg godt lide at arbejde med. Så kan man jo også altid skifte farve, hvis man har lyst til det. Nå, det første vi gør, det er, at vi tager... Kan vi lige prøve den der herop. Og lige tingene lidt væk herfra, så jeg kan komme til her. Vi starter med at skove. Eller false. På 1 cm. På langsiden. Sådan der. Så går vi op til 14. Og false igen. Og så skærer vi på 15. Den her gemmer vi. Hvorfor det skal være sådan her, det er fordi den er jo 13 bred.
Vi skal have falset dem her, så vi kan bukke dem op, så vi har noget at holde fast med. Så tager vi det nederste stykke her. Den skal også være 1 cm. Og det falser vi også på. Det er godt fast her. Sådan der. Og den første skal jo så være 5 cm høj. Så det vil sige, at vi skal op på 6 cm. Og så falser vi igen. Og så tager vi 1 cm og skærer på. Og hvorfor sådan? Det er simpelthen fordi, at jeg gerne vil have, at vi har en bukket kant ned. Så den der bliver bukket ned. Og ja, vi skal selvfølgelig også bruge en lille saks, det er klart. Så det vi gør, det er, at vi på den øverste, der klipper vi den lige ned. Sådan der. Sådan der. Og ude siden, der klipper vi den skævt. Også ud i den anden side her. Og ned for neden også. Og det får ikke at få de der skæve vinkler osv. Sådan der. Så kan I se, at den her op, den er helt lige, og de andre, de er skæve. Vi folder den der med det samme, den der skal være på toppen. Jo, det var ikke den vej, vi skulle folde den. Og så limer vi den. Fordi så er det gjort. Så vi limer bare på den her kant her. Sikker på. Og hvorfor det? Det er simpelthen for at stabilisere kanten her for dem. Så bukker vi de ned her. Kan vi se her, vi har fået klippet lidt skævt her. Det retter vi bare lige til. Sådan der. Og den bukker vi også ned. Så nu har vi de her. Vi falder de hurtigt. Ikke trykker for hårdt, men bare lige sådan ind og markere. Sådan der. Og det er så vores forside. Og sådan gør vi simpelthen hele vejen op. Vi har 4 rum i alt. Så jeg har valgt, at det skal være på 5 cm, 7 cm, 9 cm og 11 cm. Så det næste her, vi tager igen 1 cm og falser. Det er bunden. Så skal vi så have 7 cm, det vil sige, at vi går op på 8, fordi vi skal have den ekstra på der. Og falser. Og så går vi op på 9 og skærer. Sådan der. Vi skærer lige ned her. Lige ned her. Og skråt resten af siderne. Den blev ikke god. Vi gør det lige igen. Sådan der. Skyd den til langt væk. Bukker vi den her, som der er lige. Bukker vi ned. Vi falser. Og nu trykker vi hårdt. Der er lim på den her, kan jeg se. Der fik jeg lige lavet en kant på, det var ikke så godt. Men pyt pyt. Og så limer vi. Men jeg kunne sagtens bruge dobbeltklæbende tape. Sagtens. Men jeg er bare rigtig glad for min lige.
og så bukker vi de andre sider. Og halser. Så nu har vi en, der hedder 5, 7. Og så tager vi den næste, skal vi se, om vi kan klare det med den her. Vi håber. Vi har falsning på begge sider her. Vi tager 1 cm igen som bunden. Det kan vi godt, kan jeg se. Sådan der. Og så tager vi den op til 10, fordi nu skal vi have den jo 9 cm. Og falser. Og så tager vi den op til 11 cm. Og skærer. Resten her gemmer vi til en anden god gang. Og igen, vi klipper lige ned. Og skæv på alle de andre sider. Og igen, vi bøjer den lige side ned. Limer. Sådan der. Og roller den ned. Sådan der, og så skal vi bare folde alle de andre sider. Sådan der. Så nu har vi 5, 7, 9. Og så skal vi have en mere. Det vil sige, at vi skal faktisk have 2, fordi vi skal også have bagbeklædningen. Men igen, vi falser på 1 cm på langsiden. Sådan her. Så går vi op til 14. Og falser. Og så går vi op til 15 og skærer. Det er vores størrelse i midten her. Og vi gemmer den her. Sådan der. Jeg lægger lige det her herover. Så tager vi ned på 1 cm. Ligesom alle de andre. Og falser. Og der. Sådan der. Så går vi op til. Nu skal vi op og have fat i 5, 7, 9. Vi skal op og have fat på 11. Og nu kan man ikke rigtig se min 12 her. Den er ret irriterende. Så det er sådan noget med at lægge den lige her og køre den op. Ellers så kan vi bare lige gøre sådan her. Vi skærer den på 13. Og vender den om. Og falser på 1 cm. Så passer det også. Vi tjekker lige ordentligt efter. Min lille hjælper her. Den er 15 cm på den led. Og 13 cm på den anden led. Og så strækker man 2 fra, så bliver det 11. Og den hedder 5, 7, 9, og den skal hedde 11. Super. Så klipper vi lige også her.
sådan her. Og så lukker vi den her. Og limer. Sådan der. Det ville ellers have været en smart idé, hvis det var, at man havde forstærket sine hjørner, når det er, man laver det her. Jeg synes bare, det er ekstra arbejde at gøre. Jeg kan godt lide at gøre det på den her måde her. Men det bliver også automatisk forstærket, eftersom vi propper noget mere karton på det her jo. Og ja, vi kan lægge det i hver sin farve. De her lommer her. Så nu har vi 5, 7, 9, 11, og så skal vi lige have en bagbeklædning. Vi tager 1 cm her. Og falder så. Og vi går op på, den skal så være 13. Det vil sige op på 14 går vi op til. Og falser. Og skær på 15. Så den her, den skal gerne hedde 15 gange 15. Vi måler lige for en sikkerheds skyld, og den her gemmer vi til en anden god gang. Sådan der. Så skærer vi lige ned her. Eller klipper. Sådan der. Så, jo. Sådan her. Nu vil jeg lige ned. Og lige nu. Hvis man har sådan en limflaske, så er det en god idé at lægge den ned, fordi så bliver den aldrig tør herude sådan rigtigt. Stiller man den op, så tør den hurtigt ud. Så jeg har altså gjort mig til en vane, jeg bare lægger den ned. Nogle gange så kan den jo så godt dryppe. Det er lidt irriterende, men sådan er det. Og som I kan se, så har jeg jo siddet og farvelagt, og det gik sørme igennem mit papir. Så mit bord, det er blevet rigtig grimt. Jeg skal have det slebet på et eller andet tidspunkt. Så. Og det er så bagsiden, den her. Sådan der. Så nu har vi en, der hedder 5, 7, 9, 11 og 13. Sådan der. Så er det så, vi skal bruge de her sider her, vi har her. Fordi nu skal vi have lavet... Kan vi tage den her hen? Nu skal vi have lavet de her sider her, som vi har her. De skal være 6 cm brede. Og det ved jeg helt tilfældigvis, den her den er. Og så skal den her være 5 cm lang. Og hvorfor den skal være 6 cm på den ene side og 5 på den anden side, det er jo, vi har jo den her 5 cm. Og den her, den skal jo selvfølgelig være 5 cm her. Og så skal den være 6 cm bred. På grund af, så får vi så
den næste, der kommer her. Skal vi se her, om jeg kan gøre det sådan her. Den kommer så til at være her. Jeg skal lige... Sådan der. Den kommer til at sidde hernede. Og her. Så vi får hullet hernede. Og der skal vi jo bruge et par centimeter ind imellem her. Og dem her skal vi have to af. Nu er den 6 på den ene. Nu skal vi have den 5 på den anden. Så gør jeg det, at jeg lige lægger den sammen med den lomme der, som det skal være med. Igen, den skal være 6 cm. Så tager vi den næste på 7. Fordi den var jo 7 cm. Altså 7 cm høj, ikke? Vi lægger den her til side til en anden god gang. Så nu har vi en, der hedder 5. Og 7. Vi tager den næste her. Den skal så sidde, selvfølgelig hedder 9. Sådan der. Og så skal den hedde 11. Så den skærer vi lige lidt af her. Sådan der. Og så har vi snart brugt de to stykker karton der, vi har taget. Vi skal så bare lige bruge et stykke mere, der hedder 11. Så vi tager den her på den her led her, og siger 5. Sådan, så vi stadig har et stort stykke tilbage. Og så ser vi 11 her. Sådan der. Den sidste skal vi så ikke have, på grund af, at det er jo bare bagbeklædning. Så. Har jeg lavet den for bred, eller hvad? Nej, jeg har lavet den for smal. Den skal være 6 på den ene side. Den der, og 11 på den anden. Det er den der. Det er jo klart. Så er man lavet forkert. Så vi prøver igen. 6 cm skal den selvfølgelig være. Ikke 5. Men 6 cm. Og så 11. Sådan der. Så nu har vi to at være af dem. Dem her lægger vi så til en anden god gang. Sådan. Så skal vi så have et stykke mere. Det skal så være bunden, der skal holde fast. Og der tænker jeg, den skal være 21 cm lang. Og så tænker jeg, at vi skal så også lige have bukket nogle kanter op og ind og sådan noget. Så vi siger bare, at vi falser på 4 på langs her. 4 cm. Og så må vi lige se, om det passer her. Og 4 cm hernede. Jeg mener, at jeg havde nøje regnet det ud med 4 cm nemlig. Sådan der. Og lad os så se her. Den skal jo så være 13 cm bred, det er jo klart. Det vil sige 3, eller 4 plus 13. Det er jo så 17, ikke? Og det har vi tilbage her. Godt, så falder vi også på 4 her. Åh, den anden vej. Og skal jeg sige 21 plus 4. Det er så 25. Det skal der så være tilbage her. Lad os se. Der er lige lidt over 26. Kan vi se. 1, 2, 3, 4. Vi tager den lige herfra, så vi kan se her. Det skal være 21 cm her. Så 1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4. Okay, vi skal lige skære lidt af. Så der, hvor vi har falset. Der kigger vi her, det er 4 cm. Så sætter vi den op til 21 her. Det vil sige op til 25 og falser. Og 4 til, det er 29. Og der skærer vi. Sådan der. Og den gemmer vi til en anden god gang. Så skal vi bare have klippet ned her. Kan vi lige se, hvad der er smartest. Vi klipper ned her. Så der er et lille vinkel på. Sådan der. Det gør vi på alle langsiderne her. Sådan der. Og så også her. Sådan der. Og dem drønner vi bare ud, de her dutter her. Og så bukker vi dem lige alle sammen her. Alle kanter, nu skal vi lige have brugt. Også de herude. Sådan der. Sådan der. Sådan der. Så på den anden her også. Og det er jo så dem, der skal bukkes op. Og så bukker vi den ind her, sådan, så den får den her pæne kant herude. Ikke? Vender vi den op. Sådan der. Det er så bunden. Så skal vi lige se. Så skal vi så også have ude siderne. Nu fjerner jeg den her. Eller... ja, jeg fjerner den her. Og det er tegntår i min kaffe. Skål i kaffe. Fordi nu skal vi tegne lidt. Vi skal have lavet to sider, så vi starter med at lave en side her. Den skal jo så være 5 cm højt. Vi siger 5 cm her. Der. Det er jo lige at blive den her. Så er det nok en dum måde at gøre det her på, piger. Vi lægger den lige på den anden måde her. Sådan der. Nej, så skal du være hernede. Sådan der. Det er også lige meget, vi skal jo lave to af dem, så... om de vender den ene vej eller den anden vej, de kan jo gå ud på et. Sådan der. Sætter vi 5 der. Vi går lidt ind her, og siger 5. Vi går ned i den anden ende her, og siger 5. Jeg kan godt lide, at man helgarderer sig hele vejen rundt. Sådan der. Det er så min 5 cm. Så skal vi også have 5 cm den her vej. Så den her, den skal komme til at hedde 5, 10, 15 og 21. Ja, der er en ekstra centimeter hernede. Men sådan er det. Sådan der.
Så tegner vi lige vores 5 frem her. Det er godt, man har viskelæder. Jeg har det sådan, jeg vil hellere sætte en streg for meget, end en streg for lidt. Det er så 5 cm, vi skal op til 11 cm her. Der. Og vi skal på 9 cm. Og vi skal på 7 cm. Sådan der. Samme gør vi også hernede. Så vi siger 2, 1, 2, og 1, 2, der. Sådan der. Og så laver vi lige nogle streger her. Og det gælder bare om at være lige her. For ellers så vælter hele korthuset. Sådan der. Og så skal vi lige have målt her også. Så vi siger 5, 10, 15 og 21. Sådan der. Vi måler ned her. Og her. Her måler vi kun op til den næste streg her. Der. Og så tager vi den sidste streg her. Der. Sådan der. Så skal vi bare have visket. Så den kommer nu til at se sådan her ud her. Sådan. Og det bliver vi så nødt til at klippe i hånden. Men den sidste streg kan vi jo godt lige tage med skæremaskinen. Nu skal jeg bare være her. Jeg kan godt lige måle efter for lige at være 100% sikker, at den er 21 cm. Vi gør det sådan her. Så vender vi den bare op. Vi gør sådan her, og siger vi 21 cm. Sådan der. Og dem her gemmer vi et andet sted. Lidt til en anden god gang. Sådan der. Og så skal vi bare lige have klippet. Og det smarte af det hele, det er, at når du har klippet den her, så kan du vende den om og klippe den her. Ta-ta! Og man skal helst holde sig på den rigtige side af stregen. Man skal ikke klippe på den her side af stregen, men heller udenpå. Så den bliver lidt større, end hvad den ellers skal være. Og nu er jeg jo bare rigtig, rigtig dårlig til at klippe jo. Men jeg gør mit bedste. Jeg kan nok lige være lidt længere ned her. Man kunne selvfølgelig også bare have brugt en lineal og så en hobbykniv. Men der har jeg ikke kræfter nok desværre. Så nu fik jeg lige klippet lige en tand for langt nede under min streg her. Nu håber jeg ikke, det har nogen betydning. Det er bare mere at være
sådan her. Bare se her, så binder vi den bare lige om. Og så kan man lige lave streger efter her. Sådan der. Nu kan vi jo vende den her på den her side, så vi har de her ind af. Og så klipper vi bare her. Det tillader dig at spole i filmen. Jeg har bare set et sjovt mønster, vi så får her nu. Det kan man jo bruge til at... Man kan bruge den som stencil. Man kan få nogle sjove aftegninger på et kort eller et eller andet, ikke? Det kunne man godt gøre. Men den gemmer vi også til en anden god. Og det var det stykke der, der var tilbage. Så det var vist 4 stykker af 4 styk. Ja, 4 stykker af. 4 af 4 stykker. Det lægger vi lige væk her. Ut. Sådan der. Og så skal vi så se, om det hele passer her. Vi låner lige min skabelon her. Skal vi se. Den passer perfekt. Den er den her. Og den passer også perfekt. Super duper. Det gør den så ikke helt. Den er lidt skæv. Vi klipper bare lidt til her. Godt se, at det var ikke lige helt korrekt, det der. Så, ja. Sådan. Godt. Så er det så, vi skal til at finde ud af, hvad farver vi skal have. Den her lægger vi ind her, sådan her, og så sætter vi den anden oveni. Men det gør vi først til allersidst. Sådan der. Siden her, det kan være, vi skal finde siderne først. Kan vi se her. Hvad skal vi tage? Vi kan for eksempel tage siderne. I den her farve her. Eller skulle vi bare lave den hele i den her. Nej, ved du hvad, jeg laver den i brun. Som min første indskydelse var. Og så kan vi prøve at lave et eller andet med dem her. I kan måske prøve at lave nogle ETC-kort.
Eller vi kan bruge noget af det til et album. Eller til en junk journal. Så tager vi den i den her mørke brune her. Ja, vi tager dem der. Og lad mig se, så tager vi. Nej, vi tager bare dem der. Vi prøver. Vi hopper ud i det. Hvis vi starter med at lave dem her, så vender vi dem jo lige om her. Så den ene skal vende på den ene side, og den anden skal vende på den anden side. Så vi laver den. Nu skal vi fjerne resten her. Nu har jeg alt det papir liggende heroppe. Der er en del rester tilbage. Men det er også fordi, jeg klippet skævt. Eller klippet forkert. Så ja, jeg lægger den lige derovre. Vi træner den lige op her. Og vi gør det på den indvendige side, fordi vi vil gerne have det der dænding til at være frem. Sådan der. Og skal vi så også have en på den anden side den her vej. Tænker man bare kunne måske gøre det den her vej. Men så bliver det. Nej, det bliver ikke godt. Vi tager den her. Vi kører den sgu herned til. Så vi skal klippe den der lange en der. Der. Men det virker altså rigtig lækkert, det her linningpapir. Jeg synes i hvert fald, det er lækkert. Vi klipper lige det her op. Tror lige, jeg starter bare med at klippe lige over her først. Lige ned her. Fordi det er ikke til at sidde med sådan en kæmpe stort stykke af gangen her. Men her der har vi så den ene side. Og det er lige klippet for langt hen. Kan man altid prøve en blomst på. Så skal vi huske, at vi skal jo have dobbelt af de andre sider der. Dem er i midten, rummene, fordi vi skal både have på den ene side og på den anden side. Og så skulle vi faktisk også have ude i selve siderne. Men der ved jeg ikke rigtigt, om jeg har lyst til at putte det på der også. Men lad os lige prøve at se. Det skal jo være pænt jo. Så har vi den ene side her. Godt se. Du lige klippet lidt for langt her. Men pyt pyt. De rester her, det lægger vi herover. Det er den her vej. Det er lige med at finde ud af, hvad vej den nu ligger. Sådan der. Så har
har vi på hver sin side her. Ta-tam. Nu kunne vi faktisk godt tiste her på. Så skal vi også lige have en foran og en bagved. Lad os se, om vi ikke godt kan få det ud af det her. Vi skal lige have vores skærmaskine. Kan vi lige se, om vi godt kan få noget ud af det her. Hvis vi lige prøver at rette det til her. Sådan der. Så er det bare, fordi man klipper så skævt. Nå, lad os se. Vi skal have den i... Nu skal vi jo ikke tage den opad. Nu skal vi bare have den henad. Det vil sige, at den er 5 cm høj. Sådan der. Der. Og så 13 cm bred. Sådan der. Det er så nede i enden her, lad mig se. Ja, det passer meget godt. Godt. Det er den ene ende. Så skal vi have den anden ende. Den er jo noget bredere. Den var jo 13 cm. Fem, syv, ni, 11, 13. Ja, det kan vi i hvert fald ikke få ud af det her stykke papir. Så hvis vi siger 13 gange 13. Så har vi på indersiden. Hvis vi så siger 12,5 gange 12,5. Det er så på indersiden. Så hvis vi nu lægger dem her sammen, så de her ydersiden, indersiden. Den næste hedder så 11. Og bredder den her. Vi skal også lige tage højde for den her nemlig. Okay, den kan komme ned til den der 9'eren der, og 5'eren og 7'eren. Så siger vi 11. Nej, det kan vi ikke. Fordi det er jo så indvendigt nu. Så den hedder 10,5 gange 10,5. Sådan der. Her så også hedder 10,5 gange 10,5. Sådan der. Så den hedder 13, 12,5, 10,5. Skal vi have den 8,5? Hvad er den her? Det kan den her godt blive. Super. Super du var. 8,5. Hvorfor den ikke skal være lige nøjagtig 9? Det er jo fordi, der er jo kanter inde i, og det kan jo ikke lægge direkte ned på. Så skulle man have sat den på først, og så bukket den. Så blev det noget værre rod. Vi sætter den der 8,5. Det kunne det ikke være. Den her. Det kunne den her godt. Og den her og 8,5. Sådan der. Så har vi to dem. Det vil sige, at den hedder 13, 11, 9. 13, 11, 9. Så skal vi have den på 7. Vi kan tage den her. 7, det vil så sige 6,5. Det kan vi godt gøre her. 6,5. Og 6,5.
Nu sidder jeg og laver noget helt juks her jo. De skal jo sgu da være 13 brede. Det var kun den her jo. Nå. Nå, men så har vi til et album. Hvor lang er den her? Den er 13, eller hvad? Den er næsten 13. Vi skal have lige til, sådan hedder 12,5. Det skal jo være 12,5 brede, jo. Ikke? Nå. Jeg lægger dem her langt væk. But. Hold nu kæft, altså. Og prøver på den her nu. 6,5, så tager vi også i den her 6,5. Eller hvad? Nej, 8,5. Jeg tager lige den her 8,5. Og så 13. Ja, så kommer der lige pludselig alt for meget rest. Det var ikke så godt. Nå, men jeg kan jo bruge det til min junk journal, så. Så bliver det jo også testet der. Og noget mixed media kan vi også bruge det til. Så nu siger vi 13 cm her. 12,5 siger vi. Ikke 13. 12,5. Det er længden. Vi skal have en mere af dem her, der hedder 6,5. Så nu har vi to af dem. Det er taget til den første lomme. På bagsiden altså. Så de skal hedde her. Godt, den næste. Den forreste har vi jo. Og den næste. 5, 7, det er 9. Det vil sige 8,5, det er den her. Ja, den her også lige være på 8,5. Sådan der. Den her er sgu da ikke... Den skal kun være 12,5. Hvorfor 8,5? Weird. Nå. Sådan der. Og så skal vi have den på 11, det bliver så 10,5. Nu skal vi lige være sikre på, at det er den her, der hedder 12,5. Det er det. Og så ser vi 10,5. Sådan der. Og så skal vi bruge en til, der hedder 10,5. Og 12,5. Lad os så lige se. Inden jeg laver mere kluder her. Kludermudder. Jeg skal lade så den her væk her. Jeg tror ikke, vi skal bruge den skærm her. Vi skal lige tage gaffen. Sådan der. Nå. Lad os lime det på med det samme. Ja, det er også en rest. Det her, nu fik jeg rigtig, rigtig, rigtig mange rester her. Men det gør ikke noget. Jeg skal lave et SSC-kort, så der kan vi bruge nogle af dem. Jeg skal have lavet noget junk journal. Jeg skal have lavet noget art journal. Jeg skal lave noget mixed media. Så det er helt okay. Det kommer hele vejen rundt, det her papir nu. Så det var måske meget heldigt. Og så var der en side tilbage, og så også lidt herfra.
Og der var hvor mange af hver? 4 af hver. I sådan et helt ark her. Gemmer vi lige de her. Nej, dem skal vi også bruge. Nu må vi lige holde her. Vi rydder lige hurtigt op her, så vi får overskud. Eller overblik, eller hvad det hedder. Sådan der. Sådan der, og sådan der. Vi har den ene side her. Den skal nok vende den her vej. Fordi der skal vi have den her udenpå. Sådan der. Så skal vi have den anden her. Og den skal udenpå her. Så skal vi sige, at vi har det her udenpå. Og det her udenpå. Sådan der. Yes. Vi har en. Den er der. Gennemtjekker vi lige det hele her, inden vi gør noget som helst. Sådan der. Så har vi fremsiden her. De her sider, de bliver dækket af det her. Så er der dem her. Ja. Det er til her. Og den næste er til her. Ja. Den næste er til her. Ja. Sådan der. Og så den her til indvendig. Og udvendig. Sådan der. Tada! Fantastisk. Så limer vi. Så vi starter med at tage den første her. Nu lægger jeg lige dem her herovre. På den måde, så det skal ligge. Sådan der. Den her kan vi ikke rigtig lime på endnu. Vi starter med dem her. Så skal vi have hver sin side her. Vi tager noget lim igen. Og så skal vi huske, at det skal jo så være den, der hedder 5 cm. Der skal være her, og ikke 6 cm. Den her, den er 6 cm og 5 cm. Så vi limer her. Ja, hvis den gider. Nogle gange kan man lige få fat på sådan en lille dut, der sidder inde i. Og så må vi lige prøve at mase det ud. Det kommer der. Sådan der. Vi limer her. Det er nok smart med dobbeltklippende tape, når man sidder og laver sådan noget her. Men ja. Jeg elsker min lim. Vender vi den lige om. Man lige presser forsigtigt her. Og holder stadig ude i siderne her, så vi er sikre på, at den når ind. Vender vi den om. Og så trykker vi lige ned med falsebenet her. Og falsebenet, det er for min Martha Stewart falseplade der. Så limer vi også lige herover. Så igen, vi lægger mærke til, at det er de 5 cm, der vender indad her, og 16 anden maj. Sådan der. De vender den om, men de trykker lidt her. Så var den sidder lige. Sådan der. Så har vi første paket. Og det er så den, der skal sidde forrest her. Men der skal vi så have noget indover, så det venter vi lige med. Så den lægger vi lige pænt herude. Sådan der. Vi tager så den næste i rækken. Der bliver vi nok nødt til lige at lime dem her på først. Så det vi gør, det er, at vi tager. Åh, jeg troede lige, der kun var en. Se, nej, nu har jeg lavet noget forkert igen. Så det første, vi gør, det er, at vi tager lige de grønne her. Eller, jo, de er faktisk grønne, grønne, brun-agtigt. På skærmen ser de brune ud. Men de er sådan lidt grønne-agtigt, synes jeg. De er ikke rigtig brune. Selvfølgelig lige helt ud til kanten, ikke? Sådan der.
vender vi det lige om. Og så skal der være en lille hvid kant rundt om hele vejen rundt. Det kan I se, når man bukker det her. At der sidder sådan en lille hvid kant rundt om. Vi bukker lige dem her ud. Og kører den her. Sådan der. Så har vi den på den anden side. Og den her skabelon her, den finder jeg altså ikke nogen steder, fordi at, det er så min skabelon, jeg sad og arbejdede med det her i går aftes. Og så kom jeg til at slå over på en helt ny YouTuber. Eller, hun var ikke ny. Jeg var ny på hendes side. Hun snakkede bare så hurtigt. Så jeg lavede bare så mange fejl hele tiden, at jeg kunne slet ikke koncentrere mig, så jeg blev enig med mig selv. Det var nok ikke så godt. Jeg så skulle sidde og se på hende. Så jeg slår over på Gero, som jeg er blevet ret vild med. Det er hendes skyld, at jeg faktisk laver John Generals i dag. Fordi jeg sad og så nogle af hendes film, og det var bare så flot. Se, så er der sådan en lille hvid kant også herpå. Og så bliver den allerede stabiliseret meget mere. Hej Lucy. Hej Lucy pige. Og vi skal også lige have de her sider på her. Så skal vi så lige huske, vi skal have den her på nu. Fordi vi skal jo have dækket de her kanter her også. Selvom det kunne måske være lige meget egentlig. Fordi nu prøver vi noget udenpå også. Ej, jeg gør sådan, som jeg gjorde i går. Det er nemmest for mig, tænker jeg. Så vi putter lige lim på det nederste her. Her. Det måler lige her til. Så vi kan se nogenlunde, hvor vi skal have lim hen til. Sådan der. Så tager vi den anden her. Og lægger ned til her. Og helt ned til hjørnet. Helt ned til hjørnet. Men ikke over kanten. Ned til kanten. Sådan der. Og så tager vi den her med det samme. Den skal så vende den her vej. 6 cm her. Og 7 cm her. Så det limer vi lige på med det samme, når vi er i gang. Og nu laver jeg noget forkert. Ups, ups, ups. Det var ikke den her side jo. Det var jo den her side, vi skulle have fat i her. Vi skal jo have den her vej. Sådan der jo. Typisk mig sådan noget her. Der skal altså gå et eller andet galt. Det er typisk. Nå, vi prøver lige igen her. Vi putter lim her på. Og så skal vi jo huske på. Bunden er her. Bunden er der. Den her skal være foran. Jeg kan ikke forstå, hvorfor det skulle være så nemt at få på, lige pludselig. Ned til kanten, op til kanten. Sådan der. Og så er det nu, den her skal på. Hold nu fast. Helt ud til kanten. Sådan der. Vender den lige om her. Hej, du siger pige. Du kommer ikke op nu, skat pige. Nej, du kommer ikke op nu. Vi skal da også have en indenfor her. Kommer der lige til at tænke på.
Så havde vi da også lavet en, havde vi ikke det? Den var der lige der. Det havde jeg glemt. Vi skulle også have den inde i her jo. Jeg synes nok også, jeg mangler noget. Vi skal jo have dobbelt ved alle lommerne, hvis man kan kalde det det. Sådan der. Sådan der. Og så skal vi have den der på nu. Og satan pige. Oh my god, jebba. Sådan. Nu skal jeg lægge helt ned til kanten her. Og vi sætter det næste på. Sådan der. Vender vi den lige om her. Man presser godt ned her. Sådan der. Se, nu begynder det allerede at tage form, ikke? Så tager vi den næste her. Vi limer dem her på først. Og den her æske, det kan jeg ikke engang huske, at vi har fortalt. Oh, det gjorde jeg faktisk, da det var, jeg viste min prototype. Det er den her der til min tags. Både dem, der er halvt færdige, og så dem, der slet ikke er færdige. Dem, der står i rå tilstand, og så dem, der er tilbredt lidt. Medlemmen. Jeg tænkte nok, det er noget at tørre. Og så vender vi den op. Det tør sindssygt hurtigt nogle gange, det her. Det kommer også an på, hvor varmt det er udenfor. Er det super varmt, så er det også varmt inde i mit hus her. Det står ikke så varmt, som det er hjemme hos en, jeg næsten lige har været hjemme hos. Puh, det var godt. Puh, ja, siger jeg bare. Men jo varmere der er, jo sværere har limen jo også ved at sætte sig. Og sådan er det også med maling. Sådan der, så har vi fået dem her på, og så skal vi huske, den skal vi med den vej, piger. Put. Så vi tager den her. Skide smart på. Så har vi sådan passet til kanten dernede. Sådan der. Og så tager vi den her på med det samme.
5, 7. Og det er så den, der hedder 9 cm. Gange 6 cm. Det skal så være her. Der. Vi vender den lige om. Og de trykker godt ned her. Og så sætter vi den her først. Den næste her også. Og 9 cm ind af her, og 6 cm den anden vej. Sådan der. Jeg skal lige her passe et par anderledes her. Sætter den lige op her. Så her. Så langt så godt. Vi tager så den næste i rækken. Og der var to. Og der gør vi fuldstændig det samme her. Der skal man selvfølgelig også huske at lægge den rigtige vej. Så den hedder 12 cm. 12,5 på den ene side. Og 10,5 på den anden. Det glemte jeg helt at fortælle med de andre, men jeg tænkte, det ved I godt. Det var så indeni, nu skal vi også lige have den på udenpå. Det larmer på mig selv her. Det fik jeg godt nok sat lidt skævt. Det gør også med den her, kan jeg se. Ærgerligt. Ærgerligt bærgerligt. Nå, vi sætter den op en gang til her. Nu tror jeg, det er lidt nemmere at holde den her vej her. Der kom lige et bug, der var lige min kat, der hoppede ned af græsetræet. Jeg har sådan en stor rund en. Den er han rigtig glad for. Så er det, han skal have fred for hundene. Helt ned til der. Jo, jeg vender den lige om en gang. Så kan jeg se, at den kommer for langt. Sådan der. Og så putter vi lige den lange på her.
Det er jo så den, der hedder 5, 7, 9, 11 gange 6. Der. Og på den anden side. Sådan der. Og så putter vi også på den anden. Den der hedder 5, 7, 9, 11, det vil sige, den hedder 10,5. Gange 6 centimeter. Så det hele er kun i centimeter. Jeg har ikke taget nogen tommer eller noget som helst andet. Det er centimeter hele vejen. Vender vi den lige om. Sådan der. Og så skal vi så have den sidste på. Og her skal I huske, den skal vende rigtigt. Nu tager vi lige og limer dem her på. Vi ser, jeg har den ene. Den her vej. Den der vender ud af. Yes. Den største af dem her, der hedder 5, 7, 9, 11, 13 gange 13 cm den her. Det er det samme som den her. Det er den, der skal vende ud af til. Altså på bagsiden. Og der er jo ikke nogen fold eller noget som helst, som vi skal tage hensyn til her. Hvis I har nogle idéer til et eller andet, I godt kunne tænke jer at få prøvet, eller noget, men ikke rigtig selv tør, så spørg endelig, om jeg er frisk på at prøve. Fordi at... jeg elsker at tage udfordringer op. Og så tager vi og laver filmen sammen. Det vil sige, jeg er selvfølgelig online på den, og så sidder du med. Og så prøver vi at lave det sammen. Skal vi se her. Den her skal så hedde... ja, 12,5 gange 12,5. Vi tager jo bare 1 cm fra i hver sin side jo, det er jo klart. Og den sætter vi herinde. Nå, men som sagt, jeg kan godt lide at tage udfordringer op. Og jeg har besluttet mig for, at hver gang, at jeg laver noget, og der er nogen, der har så spurgt mig, om jeg gider, så laver jeg det som en testvideo. Det vil sige, at jeg har aldrig prøvet det før. Jeg ved ikke selv, hvordan man gør det. Men vi hopper ud i det. Jeg ser heller ikke nogen film med det mere. Jeg tænker bare, at det er bare noget, vi jumper ud i og ser. Det kan jo kun... det kan kun blive godt jo. Okay. Vejen derhen er måske lidt mærkelig, men vi skal nok nå derhen. Vi skal nok nå i mål. Og der er det så indersiden. Og der skal vi have de her til at vende indad den her gang. Og der har vi nemlig ikke nogen af de der lange nogen der, vi skal sætte udenpå. Fordi den har vi allerede. Så sætter vi den lige op til her.
Så måler vi lige først her. Hvor blev min blyant af? Den var der. Du kan selvfølgelig også bare tage linealen her. Og den her, den hedder jo 11. Så den skal bare være 11 op. Der. Og der. Det klipper vi så lige væk. Den skulle vi nok have bukket ind under, men skidt pyt med det. Det er der ingen, der ser, når musikken spiller. Og der er alligevel er mørkt. Åh, ja, ja, ja. Nå, så sætter vi lige den væk. Oho. Så sætter vi så lige dem her fast her. Vender den lige om igen. Og husk nu, den der flap skal vende nedad. De der flapper skal vende indad mod det her. Ikke noget ud af, fordi nu er det her vores bagsæde. Så vi putter lige lim på den her. Kan huske, den skal vende indad. Lidt mere kontrol over den, tror jeg. Måske, måske ikke. Sådan der. Jeg vender lige om her. Den er så godt ned på. Vi tager så den anden side her. Sådan der. Og så tager vi lige her. Vender den bare om. Sådan. Se så her. Ta-da! Er den ikke fin? Så skal vi have puttet den her sjove på her. Den her venter vi lige med. Det var fremme. Skal vi have sat den her på, jo? Så må man håbe, at jeg har sat den lige højt op, og det har jeg ikke. Når man ikke har gjort det, så passer det ikke. Kan I se det? Vi skulle måske nok lige have taget det en centimeter mere fra. Hvad gør vi? Jeg tager lige en tår med kaffe her. Så laver lige et nyt stykke af det her. Fordi den bliver vi altså nødt til at have lidt. Nu kan jeg huske, hvorfor jeg ikke skal noget af den sidste. Vi falser 4 cm på hver eneste side, der er. Og det var 4 cm. Og så den sidste. Sådan der. Der kom der ikke noget. Vi prøver lige igen.
Det er da mærkeligt. Det er jeg ikke tørre hårdt med. Det gør jeg måske. Nå, den er der nu i hvert fald. Så den der her. Jeg har sådan en holder til den herinde. For we are memory keepers. Nå, vi folder lige det hele her. Sådan der. Og så klipper vi. Klipper ud siden her. Og igen, vi laver et lille vinkel på. Bare ikke på den side der. Den skal jo gerne være lige. Men lige og lige bliver de aldrig. Ikke så længe jeg klipper i hvert fald. Sådan. Vi prøver igen. Nogen forstår. Vi limer den. Vi starter med flapperne her. Den ene side. Så putter vi det på her. Der. Og så putter vi lim her på. Vi skal jo ind og stabilisere så meget, som vi overhovedet nu kan, fordi der kommer jo de der tags i, og de vejer jo alligevel rimelig godt. Så putter vi den her ned i. Vender vi den op. Wait. Sådan der. Så sidder den først. Så er vi over den anden side. Så tror jeg, vi tager de her flapper først her og putter på. Sådan der. Og den anden flap. Det er ikke nemt det her. Det er nok nemmere bare med dagklæbende tape. Sådan der. Og så putter vi den her på. Og nu har jeg lavet en fejl igen. Hvor er det bare typisk. Og vi kører den her. Wait. Jeg skulle ikke have poppet bagbeklædningen på endnu jo. Bagbeklædningen skulle jo først på til sidst, ligesom frontsiden jo. Nå, men så kan vi lave noget sjovt, fordi se, den gaber lidt. Så kan vi frappe en til på her, og så har vi sådan en ekstra lomme. Sådan der, så skal vi have den her på. Vi skal lige huske at vende den rigtigt. Thank you.
sådan der. Kører vi den helt ned til kanten. Helt ud. Og op. Jeg har ikke tænkt mig at proppe noget ned i bunden overhovedet. Udover man kan selvfølgelig proppe en ekstra bund i. Der er lidt mere hår end den vi har her. Nå, så skal vi lige finde et nyt stykke her. Der er langt nok. Det må vel være det her så. Det passer faktisk lige perfekt, kan I se det? Så lige må vi lige på den her. Så har vi den ekstra lille lomme. End vi har hemmelighed lommen. Og så putter vi den der derned. Og husker vi den her rigtigt. Den der helt ud til. Sådan der. Jeg tror lige nogen der rystede sig. Det lød sjovt. Og så kan vi lige den her bare. Sådan der. Sådan der, så har vi en lille ekstra lomme. Der kan vi gemme penge ned i. Nå, så skal vi have siderne på. Og så tænker jeg, er det nødvendigt også at proppe den hvide på her. Men lad os lige se her. Jeg ser, så kommer der til at være sådan en lille ekstra på her. Men det gør vel ikke så meget, tænker jeg. Så skal vi bare putte den direkte på. Jeg tror at vi faktisk vi bliver nødt til at putte den på, bare for at være 100% sikker på, at vi får noget stabilisering i, ikke? Så jeg putter den hvide på først. Hvis nu du sidder med cardboard, det der meget, meget hårde noget der, så er det ikke nødvendigt at proppe ekstra på. Så er det fint nok med det her jo. I kunne jo også have lavet siderne hele, så den går sådan der. Men på den her måde her, der går du også ind og giver det mere styrke ude i i hjørnerne. Man kan selvfølgelig også bare putte hjørne forstærkninger på. Jeg vil gerne lige vise, hvad en hjørneforstærkning er. Så lige når det er, vi er færdige her. Jeg kan også bare vise det her. Der du har. Og vi ser, at vi kan finde to stykker her. Nej. Vi tager bare to små stykker her. Bare for lige at vise, hvordan man gør. Man har den sådan her. To stykker. Så putter du tape på. På den ene side, på den anden side. Og så kan du bøje den. Sådan her. Og så kan du putte den ind. Eller du kan have det som et stykke. Falde sig ned igennem og bøje, og så put klister på den ene side, på den anden side, og så op. Det er to måder, man kan lave forstærkninger på. Åh ja. Der er sådan nogle små skønhedsfejl ved den her. Men ved I hvad, det er jo første gang, jeg lige laver den her helt, så det tager jeg ikke så tungt. Jeg kan altså putte et eller andet på. Jeg laver også en film, hvor det er, at jeg dekorerer den. Det ville nok måske have været smartere at dekorere først og så putte på, men på den anden side, så har man sværere ved at få den på.
så får siderne på. Sådan her. Ja, vi har lige det her ekstra lille hjørne her. Hvis man vil, så kan man jo tage noget af det her, man har i forbredet. Den her kan man da godt ikke klister på her. Bare sådan, så man ikke lige tænker, åh, der er nok lige en lomme der, hva'? Nej, det er vores lille hemmelighed her. Sådan her. Put den der på den anden side. Og så vender vi den om. Og så er vi lige ved at være færdige. Det er jo fantastisk. Så har vi to. Så kan jeg måske bruge den anden til restepapir. Ja, det kunne vi gøre. Åh, Pia, det var smart. Jeg har bare sådan en, alle mine rester, de ligger sådan rundt omkring i huset her. Jeg fandt sågar noget på toilettet på et tidspunkt. Jeg ved ikke hvorfor, men det havnede altså derude. Jeg tror måske, at det er fordi, jeg havde ellerne i hånden, og så skulle jeg bare hurtigt på WC måske, tænker jeg. Jeg ved det ikke. Jeg har tænkt de mest mærkeligste steder. Der var også en gang, jeg ikke kunne finde en eller anden ting. Og så siger min mand, har du kigget i køleskabet? Og så lå det i køleskabet. Det var sat mig flot. Der føler jeg mig altså virkelig sådan Alzheimer-agtig delight. Det er sådan ret ubehageligt faktisk, fordi man ved ikke, at man ligger det der. Og en anden gang, der skulle jeg proppe en... Jeg troede, jeg havde proppet ristet løg op i skabet. Det har vi jo ikke på køl, fordi så bliver de bløde. Jeg skulle lige tjekke, om det var den rigtige side her. Men jeg havde så proppet min mands makrelsalat op i skabet i stedet for ristet løg, og de ristet løg på køl. Så det var ikke så godt. Men ja. Jeg tager det som en udfordring. Der er ikke andet at gøre det. Sådan her, kan vi lige have den sidste, jeg går her. Den er helt op til kanten her. Det er så for langt. Kom. Kan slippe. Så jeg kom den for langt ned igen. Ja, hey! Der er det nogle gange irriterende, at det tørrer så hurtigt, som det gør det her lim her. Fordi du skal altså være rimelig hurtig, når du først har sat det, så skal det altså bare sidde. For mig, der har det her... skæve øjne her, det er... Ej, skæve øjne har jeg så ikke, men... Når jeg kigger ud af dem, er det skævt. Gør vi sgu sådan her. Men hvor kom den derfra? Se, jeg klipper skævt. Det bliver sådan der. Sådan der. Se løg her. Ja.
Og jeg skulle også lige proppe den her på. Det var hemmelig lomme. Lige bred nok. Sådan der. Sådan der. Sådan kan man også slappe hele vejen hen, hvis der man har sat det skævt på. Sådan er vores lille lomme der. Skubbe, fordi vi bare kan lige putte noget ind under her også. Vi havde jo et stort rest her tilbage. Det kan vi komme ind på her. Jamen, så tager vi et de hvide karton her, der var tilbage her. Den tager vi. Vi skal bare lige have klippet det af. Det gør vi lige. Nu på den lange led, så siger vi lige 13 cm. Minus 2. 13 cm minus 2. Det kan man da hende i. Så er der ikke nogen kanter, der går ud over, eller noget som helst, der mangler. Oh. Vi bør det hele ned her. Sådan. Og så putter vi lige lim på den her også. Og så skulle vi gerne have en bund, der også er lidt stærkere. Bare en lille smule. Gud ja, jeg glemte at klistre de her flapper på. Det skal vi altså lige have gjort. Der er også dem, der holder på bunden her. Ja, så er den jo bare ned i jo. Der kommer ikke rigtig noget ind under her. Undskyld, hvis jeg lige kom ind i... i skærmbilledet her. De næste to bliver svære på 3. Men det skal man så lige huske, og de der vender nedad, de flapper nedad, de skal jo så også lige have noget lim, inden du putter bunden på. Ellers er det jo lidt lige meget. Med at have bunden på, ja.
slappe af. Jeg nu visprøpper lige på mine fingre. Måske er det bedre. Det bedre, tror jeg. Sådan her. Så har vi den færdig. Det holdt hårdt. Sådan der. Og det er, hvad vi fik ud af. 3 kartoner af det grønne der, grønbrune. Det er lidt svært at se, altså for mig der ligner ligesom den er grøn, men kigger man på skærmen, så er den brun. Det er ligesom mit bord her, det er meget mørkt på skærmen, men i virkeligheden der er det altså ret lyst. Så det er sådan lidt, ja. Men den kom til at se sådan her ud. Skal vi lige hurtigt indvie den en gang med nogle af dem her, vi har stående herovre. Jeg har de her lækre tags fra Tina. Jeg har nogle tags, jeg fik i jul. Og så har jeg så lige lavet lidt her. Det er dem der fra i går. Dem har jeg lavet om til tags. Lige skåret enderne af her. Jeg skal bare prøve at holde i. Den her, der skal jo bruges i en junk journal. Og så har vi jo et tag her også. Jeg tror, jeg prøver dem her oppe i. Sådan der. Og vi har nogen, der er næsten færdige her. Jeg mangler lige lidt små ting på den. Sådan der. Og der. Og så har jeg lavet sådan nogle små nogen her. Og så har jeg nogen her, der heller ikke er gjort helt færdige. Og jeg har nogle med watercolorpapir. Og så har jeg nogle på Tina. Sådan. Se hvor fint den blev. Men jeg siger tusind tak for det lækre karton til Hensis Hobbyverden. Det er dem, der har sponsoreret videoen i dag. Med det her lækre karton her. Og det var rigtig fedt at arbejde med. Det næste projekt er så at få den dekoreret. Med lidt forskellige ting, vi tænker på. Men der går lige en rumtid, fordi vi har simpelthen så mange ting, vi skal have noget. Eller jeg skal have noget. Og så resterne af det, der blev tilbage. Jeg skal lige finde det her. Hvis vi lige prøver det hvide karton op i her. Bare ligesom så vi har det adskilt dengang. Ja, se, det var smart det der, var. Sådan der. Så har vi alt det her. Og hvis man skærer rigtigt, så vil jeg næsten ved med, at det her det er et helt karton. Altså et 30x30. Men det skal så bruges til TTC-kort. Og så videre. Og noget junk journal, og noget art journal, og ikke bullet journal. Men næsten alle de andre journals. Men i hvert fald, jeg vil gerne slutte af for i dag. Og hvis I har spørgsmål til, hvordan man skal gøre det her, så skriv endelig til mig. Jeg har ikke nogen facitliste til jer. Det her, det er bare, hvad jeg sad og prøvede i går. Og så skriver jeg nogle tal ned på et stykke papir. Det er mine egne tal. Og ellers så prøver jeg frem. Men nu har jeg sagt alle målene i hvert fald på det hele her, og fortalt og vist, hvordan man skal gøre det. Så det burde være lige til at gå til. Og så kan I jo se mine fejl, så dem skal I ikke lave. Nå, men husk nu hernede, hvis I ikke allerede abonnerer, tryk på abonner, og subscriber. Kan det også sidde, hvis det er på engelsk.
Og tryk på klokken ved siden af, så får jeg en besked hver gang, at jeg lægger noget op på YouTube her. Men ellers, tak fordi du gik med. Og tak fordi I er mine venner. Det er så dejligt. Ha' en dejlig dag. Vi ses derude. Hej hej.